Så gør vi bare det. Ja. Jeg vil lidt return. Sådan der. Sådan der. Nightstick here. Jeg kan godt lide musikken. Du kan også godt høre den, ikke? Jo. Og så. Fuck, men jeg skal bruge mange skud bare for at gøre det der shit der. Hvad fanden er rigtig vej? Det ved jeg ikke. What the? What the hell? I gik på mig. Jamen, det kunne vi lige så godt gøre. Jeg gik i det våben, ja. Se, der er vores biler. Og hvad er det? Og guys, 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 kom herover til mig. Hvad er biler, vi snakker om? Kom her, kom her, kom her. Okay, jeg skal... Jeg har ikke skud. Fordi jeg vil gerne lige have skud til Hvad synes du, der er for spil? Nej, hjælp! Der hænger du bare her. Ja, ja. Jeg tæller bare. Hvad er din deal her? Lol. Hvor er den henne? Men har vi ikke skud til andre ting? Ja? Har vi ikke skud eller sådan noget? Pis. Jo. Det er der, hvis du trykker på den. Jamen, det er ikke det, jeg tænker, på noget andet. Men hvor det var. Oh shit. Også, I fandt den rigtige sted, guys. Det er den her vej. Er det den her vej? Jeps. Prøv at se, det er det, jeg sagde, vi havde spillet og spillet. Lol. Først du. Hvad er det her? Hvad er det? En hele park. Okay, sådan der. Så! Det er jo ikke sjovt, at skyde dem alle sammen. Hvem? Hvad? Ja. Yeah. Yeah. Der er en health pack her. Det er de, vi er bedre end anden, der er. Nogen. Okay, der er jeg faktisk måske. Er du sikker på, at det var den her vej? Nej. Ja. Nej. Nej, det er heller ikke. Jeg kan stå og sige, det var. Men det der var, du tager. Ja. Nej, de gider ikke engang hjælpe hende. Helt lol, et skud, så døde den. Lol. Fuck. Kom bare flyvende der. Ja, det er som en junkie. Se, hvor mange skud skal du bruge for helvede lort? Det er de specielle zombie, har de. Stadigvæk, vi skal da ikke bruge 1000 skud på den, mand. Talte du? Ja. Yeah. Oh shit. Reloading! Oh, sorry. No. Okay, så det er forkert vej. Hvad
Jeg vidste ikke, den her var mig med i Silent Hill. Hvad fanden? Den her både tinge her. Den der både transport ting. Ja. Og jeg kan godt lide, at Yoko hun bare går det her. Lad os prøve noget. Lolle, hvad gjorde du det? Lolle, hvad fanden gjorde du det? Hacks. What the fuck? Sådan der. Hvordan gik hun gennem det der? What the fuck? Jeg tror ikke, det hjælper. Hvad? Nå, du... What the fuck? Hun går bare random. Jeg tager bare den anden vej. Ja. Jeg kan høre en Honda et sted. Jeg kan se en høre en horror. Den her vej, mener jeg. Det er jo arverne. Nej, vi skal jo tilbage derhen til de der lejligheder. Nå, I har slet ikke været her? Nej. Står der, Så er lige foran. Help me, thank you. Nå, no, surprise, what the fuck. If this... If is true, I... Og så er der sådan en hel masse mærkelige tegn. Med muslimes eje? Nej. Tegn. Det er sådan nogle understregninger. Der er en hel pakke her. Jeg tror, det er jo tegnet. Ja, masser. I'm good job for. Jeg kan godt bruge noget våben. Mange tak. Der er et hus her igen. Don't be shooting me. Nå, helt til, så jeg har brug for et eller andet våben. Røven. Der er et våben her. Sådan en... lille våben. Der er en note her igen. Der er shotgun her. My husband heard a story about a place not far from here. They called the place... Jamen, så god. Ingenting. Ingenting. Står der ingenting to gange? Står der. Se der billede. Prøv at se om det er til højre. Det er lige sådan en nigger. Hvor tog du nigger? Hvem? Billede? Hvor? Kan jeg se? Til højre? Det er lige sådan en nigger bitch. Åh. Men nu er den død en. Nej. Der er ikke det våben her. Why the hell y'all keep shooting me? Do that again and I'll come back on you. Nope. Nope. I'm not a zombie. Shoot the zombies. You crazy? No. Hello. Now. Whoa. Ej, hvad skal den her vej? Ja, yeah, what's up, yeah. Ah. Ja, vent lige. Jo, jeg tror, det er rigtigt. Ja. Hvor er Honda? Oh, fuck, Honda. Nå, den er bag mig. Jeg tænkte bare, what the hell, boy. Kom på nogle tanker. Her var der ikke en tank sidst. Nej, men de er respawn nu, eller de er over forskellige steder. Nej, bitch. Hvad sker der for en mus?
Min mus, det er fucking eternal lige nu. Ah. Fucking zombier, der hele tiden er inde i ryggen her, bitch. Fucking lækker det her. Vi kan bare skubbe ham lige. Hvad skal du få mus, den eternal? Prøv at vent, giv mig lige 2 sekunder. Okay. Nå, men sick healing. Sick healing? Hvad der er? What the fuck? Vent. Okay, jeg tror det virker nu. Du er mega mærkelig. Hvor tager I den vej? Fordi botten gik den her vej, tror jeg. Nå, jeg følte. Det er fordi, jeg troede, man skulle op og over bjerget. Hvad er det, skød den sgu da? Oh fuck, hunter. Hvor? Død. Oh shit. Han dør den dame. Åh, ja. Nå, ja. Ah, bitch. Ej, han hele fejl. Han tager jer, haha. I'm a reload. Nope. I should do fancy what they do. Ammo, har man bagved dig? Oh shit. Hey, I'm reloading. Stop shooting me. Stick that where the sun don't shine. Oh nej. Oh hell yeah. Suck on that. Give up now. Oh shit. Okay. Vi har spurgt dele os barbes på. Hvad? Nej, det er ikke en god idé at dele os. Nej. Det er det, jeg gjorde hele tiden, og så virkede det ikke. Det er lidt for stort her at gøre det. Okay, vi er på legepladsen nu i hvert fald. Og nu bliver man hentet fra skole. Der er også noget, der er også noget her. Eller, nej, det er bare hus. Jeg siger bare no, og så siger du bare thanks. Fordi skal den her vej? Der i hvert fald kommer en måske den her vej, fordi Tjatja kom den her fra. Eller, nej. Det er du. Stør mig. Nej, farvel. Vi ses, ej. Nå, ja. Lol. Der er jo terrorist. Ja. Hey, watch out! Reload! Ready? Altså, måske heroppe ved bjerget eller langt andet, eller jeg ved det ikke. Ej, jeg synes ikke, det er for svært. Let's not mess this up by shooting each other, okay? You crazy? Nope. Du, der er jeg været, tror jeg. Nå. Oh, fuck, shit, da! Shit, jeg troede, det var mig, der skyder ham. Jamen, det er også blevet mig, vi skød dem begge to. Christian er Honda imod. Nå, den gik baglæns, som om var den
Jeg gik til dig til at pumpe bare med ryggen. Ja, det så jeg. Hvor der havde mig. Vent lige 2 sekunder. Den har egentlig en stor røv. Kom nu op med det der lorte zombie. Åh, som det er den her vej, guys, der er hele park her. Er det det? Ja. Yeah. Cool. Jeg tager den. Ja. Hvad sker der for musen? Den er mega irriterende. Hvad sker der for den? Det ved jeg ikke. Den gider ikke at køre ordentligt. What the hell? Prøv at kigge under grundlaget. Eller underlaget. Åh, der er ikke noget. Får I også helt til den her blinke halløj på i skærmen? Åh, sæt. Nej. Åh. Det gør jeg. What the hell? Johnny on my back. Reloading. We're cool. God damn it. Nope. Hell no. Nå, jeg tror vi sagde no samtidig. Ja, hvad der er. Hvorfor? Fordi jeg kan ramme den bitch. Ja. Og så kommer der Hunter. Ja, hvad der er. Sjovt nok, at Hunteren ikke bliver, jeg mener, Winston ikke bliver irriteret over larmen, når vi skyder. Ja, det er også det, jeg tænker. Ja. Det er din ting, at det er business. Ja. Okay, hvad finder jeg? Nå, den tager lyd. Jeg kan ikke rigtig gøre det. Hov, der er noget her. Den her vej. Hvad var det? Er det det, vi skal have? Er det ikke? Jo, det tror jeg. Ja. Nå kan jeg huske. Det er safe house, det her, tror jeg. Det er det. Hvad skal det sådan gå længere ned af? Det ved jeg ikke. Fuck. Hvorfor kommer der hårdt på det? Jeg aner det ikke. Oh fuck my ass. Den her vej, tror jeg. Yeah. Ja, det er safe house. Yeah. Hvad er det her? Jeg kan ikke åbne den her der. What the hell? Det er også det, jeg synes, det var dumt. Det er lidt fucked, ja. Noget. Ja. Endelig. Awesome. Er det så sidste bane? Sidste bane? Er det det? Er det ikke det? Nej. Nå, jeg har ikke spillet den her bane før, er det 100? Jo, ja. Okay. Hvilken bane kommer der nu? Hvad skal man i den? Jamen, så starter den vi Other Side. Den hedder Other Side. Ja, hvad hedder den? Den hedder Other Side. Nå, men hvad så sker i den? Hvad? Hvad sker i den? Hvad sker i den? Ikke noget. Mm. Nå, det gør, hvad sker der eller andet? Ja, det er ikke så meget, vi skal gå videre ind i byen. Der kommer zombier. Okay, er det inde i byen? Ja. Får vi se. Okay. Oh my god, man. Hvad nu? Jeg var ikke trægt. Kom, man. Du har ikke noget at være træt over. Nej. Jeg er som Christi skyld. Lol. Din mors skyld. Din mor. Spror. Din mors spror. Sagde mor, hår, eller hvad fanden? Sige bror. Hår, mors bror, eller hvad fanden? Anyone out there? Oh shit, jeg kan godt lide ting, de bare flyver. Men vent, lad mig komme ind, mand. Kom ind, lad mig komme ind.
Jeg vil få mikrofonen ud. Det ligner da... What the fuck? Det her, det er Hammers skole, bare i, i slapperbart. Ja. Hallo, bot. Da-da-da-da-da. Hammers på rabot. Ja, det var den, var. Hammers på rabot. Eller, jeg kan ikke sige det. På Mario. Ja, man. Det er en skole, det her. Det har man simpelthen. Lol. I hjemmeskole. Der er en seddel herinde. Hvorhenne? Her hvor jeg er. Her, hvad står der i den der? Hvor? Der er sådan en note heroppe. Her. Der er jeg. Der står der. These four subjects are for sure troublesome but interesting. Have they been here before? What? Mm. That, der er også en heroppe. Hvor en hele park dybt ned i jorden. En hel dag derovre ham. Herovre. Det er i hjernet, og der er også en hel park. They keep telling that they are already been here once and killed them before. Hvorfor der sådan lige? Der er en shop. Ammo? Du kan lige hele dig selv, ham under talen. Nej, det gør den. What the hell? That fixed me up real good. Oh. Et stort sted. What the fuck, det ligger ammo under jorden? Det er en fejl. Men man kan ikke pick det op. Ah, det er et hospital, det her. Hold nu, guys, der er ammo herovre. Ammo? Hvor er du henne, når du er helt derhen? Holy shit. Men det er så fucked. I skal, hvis I kigger på ammo, så kan I ikke pick det op. I skal kigge væk, før I kan pick det op. Hvad er det, der skal tages? Hammond? Ja? Prøv at... Hvad er det? Hvad fanden er det? Jeg kan ikke se det for lyset. Fuck, jeg er bare langt væk, man. Hvad fanden lever han altså? Åh, oh, det er et kort. Jeg har lige taget et kort. Se, jeg har ikke klaret det før. Ja, ja. Nej. Det var okay, også et okay. Kort. Ja? Okay. Jeg har ikke klaret det. Kun lidt. Jeg skal ikke spille det der, hvor det var, jeg skulle sove med. Jo, slutningen. Hej, er det rigtig slutningen? Mhm. Kun slutningen? Ja. Hvorfor ikke kede det mig? Sådan er det. Kom. Det er lige meget, det er lige meget. Lohan, hvorfor har jeg bare taget slutningen, bum? Det er fordi, vi var spændte ved, slutningen var. Jamen lige ved, man. Tror du ikke på os? Nej. Åh, hvad fanden sker der her? Hvad er der med? Hvad mener du? Det var bare deroppe, der hænger sådan en adresse deroppe. Fordi det er hardplads, ikke? Der er nogen, der har kastet med seng. Sidst. Er der? Ja. Hard sex. Ja, hard sex har der været. Det er derfor sådan, det er derfor hospitalet ser sådan ud. Ja, det er det. Jeg har bare gået fucking hårdt til det. På Mario. Det største sex nogensinde. The middle of my swips. Nu er vi tilbage igen. Hey. Jeg fandt sådan en, har I fundet et låst dør i sted? Nej. Yep. Okay. Det var bare, jeg fandt et kort. Ja. Til nogle døre. Hvor den, hvor siger den kortet ikke, hvor den er henne? Nej. Reload. Hvad skal vi hedde igen?
Det kan godt være. Vi kan i hvert fald ikke komme ud herfra. Så det er herinde. Lad alt der note hernede. Er det det? Yeah. Nå, den har vi læst. Eller den har ham læst. Nej. Der er nede her. Ah ja. Og det er spooket her faktisk. Oh fuck. Ops. Der hænger bare sådan et. Hvad fanden er det? Det er en kalotte star. Jeg kan skyde på den. Ah ja, en trouser. Så er jeg fanget. Ej. Nå hold. Fuck. Der er også til en zombie der døde. Oh ja. Hvis lige efter den her, så tror jeg, så er sengen. Der er også noget, der aldrig er kommet videre. Gamle mand. Jamen, jeg er bare træt. Jeg kan spille lige klokken 3 eller sådan noget. Hvad? I nat? Ja. I nat? Klokken 3 i nat? What? Hvad klokken nu? Jeg skal bare lige tage en lure. Seriøst? Nå, bare sådan hold en pause, eller? Men du siger 03, ikke? Jeg har fundet noget her. Hvad er det? Så er det kun note her. 2 timer, der får man. Hvad står der? Swiping card? Ja, det, jeg tror nok, det er den samme, vi fandt. Det er, fuck, det, man. Swiping card. Hvor er det her? Ja, what the hell? What the fuck? Guys, hvor gik han? Kigger de i buksen? Jo, jeg er ikke med. Hvor fanden gik han? Det er egentlig ret. What the hell? Det var en fælde. Jeg er død. Seriøst, lol. Der blev ikke sort. Jeg kan ikke se, om der er helt sort. Jeg er helt sort. What the fuck? Zombien er sk... Nej, what the fuck? Fuck, jeg er død, mand. Hvordan fuck kunne jeg dø? Døde du? Lol, ja. Jeg er den eneste, der går nedad. Lol, what the fuck? Tommy! Jeg er den eneste, der er heroppe sammen med Yoko. What the fuck? Hvordan kommer du ned nu? Det ved jeg ikke, hvordan ser det ud, husk det her, hvor du er. Jeg kan overhovedet ikke se det. Fuck, det ser fedt ud, man. Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal gå hen. Det er bare helt sort. Jamen, prøv at Tommy prøve pause mode. Pause mode, okay. Jeg går i dag. Ja. Lad os lige prøve at se, hvad der sker. Og så prøv at gå fremad ham lige. Lad det lige et stykke væk. Come on. Gå ned til Harmon. Gå ned til Harmon. Det kan jeg ikke. LOL. What the fuck? Jeg tror ikke rigtigt, der sker noget med ham her. Hvad sker der? Nu sker der noget. What the fuck? Hej. Oh shit, hvad fanden sker der? Welcome to where time stands still, no one leaves and no one will. LOL. Hvorfor svandt den anden hen? What? Hvad fanden sker der? No jeg one's går, jeg går, det skifter hele tiden. Det var fucked. Yeah. Nu skifter det igen. What the fuck? Er det fordi vi skal se... det er fordi vi skal se, hvordan det skete sådan fortid og fremtid og... Og nutid og datid. Og putid. Og gårdtid. Og gårdtid. Det er egentlig faktisk ret smart, synes jeg. Eller hvad? Er det sådan? Hvad står der i den her note? Nå, det har du læst, ikke? Jo. Lol, der er masser af computer her. I datid. I datid, ja. Computer i datid, what the fuck? For Mark. Hvor der kommer en tanker. Eller hvad var det her? Jeg tror, det er meningen, at jeg skal skifte sådan. Ja, men det var fucked. Ja, yeah, man bliver sådan lidt forvirret. Guys, der kommer en tank. Hvor fanden er der? Det er computer, eller? Om bag den der, Rachel skyder på, der er der en tanker. Nå. Det er der en tank om bag der.
Åh, fuck, jeg kan godt lide, at det bliver lavet sådan om. Det er godt lavet. På marken. Der er en note her. Hvor dør jeg altid? Så fuck mig. Hvor er note hen, siger du? Det her. Her. I'm pulling your strings, twisting your mind and smashing your dreams. Hmm. Hvad er du sjældent med din? Vi skal prøve et kort for at gå ind. Er du klar, Havn? Ja, vent, nej, ikke endnu. Okay. Et kort? Jo, jeg er klar. What? Jo, hvordan gjorde du det? Det er fordi Zoe, hun går ind. Okay, okay. Okay, jeg swiper kort. Eller har du gjort det? Åh, det er der, han er. Vi skal først trykke på knappen. Men vent lidt, lad os se om vi kan skyde tank herfra. Ja, det er også det. Nå, den døde. Jeg kan godt lide den awesome fejl. Jeg har trykket. Oh fuck. Oh shit, man. Oh shit. Hvor? Det er for sent. Heal mig, Yoko! Yay! I'm a reload! Huh. Ah! Jeg havde også den her shotgun her. Gør du? Ja, den er ikke automatisk skud. Hvad laver du så nu, Christian? Jeg spiser chokolade. Ah! Hvad er det her for et sted, Boomer? Der er en hel pakke her, hvis det er. Der er også en hel pakke her. To faktisk. Fuck. Det er sådan tre. Ja. Det er sådan en bammer, der havde man så meget random. Da. Hey, jeg har fundet en brændpumpe. Brændpumpe? Nå, en pipebomb, eller? Nej, ikke en pipebomb, en brændpumpe. Brændpumpe? Brændpumpe? Nå, en pumpe? Nå, sådan en. Skyd på den her. Okay. Nå. Hvor kan vi gå hen? Jeg hører en dør, der åbner sig. Er det der? For the fuck. Den her vej. Hvor lidt løn. Det er også den der rank-lyd. Oh fuck, shit! Nej. Men... Oh shit! Det var mit fejl. Den er død. Fuck, man. Lad os skyde ind. Skyde lige foran mig, nu man. Vi skal herind, tror jeg. Hvem slår mig? Der. What the fuck? Tak. Goddammit, ikke mere ammo. Skulle vi prøve at trykke på den der maskine her? Jamen det kan vi ikke, tror jeg. There's still known things and things unknown between the doors. Oh fuck it! Ja, hvad? Det ved jeg ikke. Hvad så? Ja, der er... Løj, sidder på kinesisk, vi klarer sgu aldrig. There are things known and things unknown in between the doors. No one know unknown, what the fuck? Hmm. Som det der var unknown. Hey, look out!
Lol, error. Error, lol. Hvor? Wow. Jeg kan ikke se noget error. Jamen, der er trykket. Nå. Der er trykket på den der skilt der. Jo. Det er swiping card. Jeg kan ikke swipe. Nå, det er den kort. Åh, lag. Det lagger lige her. Åh, shit. Åh, fuck. Lagger vildt meget lige her. What the fuck? Det lagger vildt meget her. Det gør det ikke for mig. Åh, det lagger ikke så meget for mig her. Der... Nu lagger det ikke så meget. What the fuck? Hun er skat, Min FPS var lige pludselig mega lav. Hvor meget var den nede på? På 9. Hvordan kan du sige det? Det kan jeg se, fordi jeg imens jeg optager. Lol, hvad laver hun? Ja. Bombe. Lol, det lyder som om han sagde bombe. Jo, det havde. Jeg synes, det er mega underligt, hun kan jo bare lave sådan noget hack. Det er fordi, hun er en bot. Men det virker snyd. Bot, bot. Hun er også aber på, hun er en aim og sådan en bot. Lol, ja. Yeah. Ah. Sådan der. Lol, Christian, kan du huske den her? Er det? Den her, jeg har med hånden, kan du se det? Jeg mener, lol, ja. Flaske. Yeah. Jeg kan huske, vi kaldte den for flaske, what the fuck? Ja, det var awesome. Ja, yeah, man. Prøv at tage den til safe house. Lol. Ligesom dengang. Yeah. Flaske. Ej, men de med yndlingsbomber, det er de her flasker der. Ja. Yeah. Selvom den ikke hedder flaske. Men vi kalder den for flaske. Ja. For simpelthen jeg havde sådan en sidste seng sammen som sort. Ja. Og der er en note her, Hammer. Oh. Nej, det, nej, nej, det er en kort. Nå, der står noget på. Hvad? Hvis du fandt kortet, så kom her. Jeg ved, hvor vi skal ind. Okay, awesome. Kortet? Ja, yeah. Man kan samle kortet. Hvor er der kortet? Vi skal herover. Åh, oh, jeg kan... Lol, jeg kan swipe kortet, som du har taget. What the fuck? Lol. Nå, okay, det er også fint nok. Jeg troede du ved, at du skulle sige swag. Åh, shit! Shit! Ah, fuck. Hvor virker det ikke? Nå. Jeg kan godt lide, at der er træ lige i midten. Hvor sådan, sådan en laboratorium. Ah, ja, der er. Det er, så har jeg ikke tænkt sig over. Okay. Vent, jeg kommer jo lige ordentligt shit. Nu må du ikke skyde mere. Hvor virker det ikke? What the fuck? Sådan der. Der er altså noget rødt derovre. Det er noget rødt. Der, hvor er den maskine der? Jeg har jo kigget på den. Ja. Yeah. Der er også noget her. Små maler, Tommy. Oh fuck. Boomer. Jeg vil have en bukke sig ned. Ja, what the fuck? Du trykte der, nej. Hammer, kan du se, hvad der står i den her computer? Vent lidt. Åbn døren for helvede. Den her. Hvorhen? Den her computer. Prøv hen. Warning is to app without security. Hvordan kan du se det der? Ja, det er som om, at det er blevet smadret eller sådan noget. Jamen, hvordan kan du læse det, mand? Det popper op. What the hell, man? Der er noget her. Det er som om de røde, de er dem, vi skal ordne, eller? Nå, jeg skød en lige mellem benene. Jeg skød en pissom lige mellem benene. Nå. Og så døde hun. Seks. Ja, godt. She need help. Hør, dobbelt. Oh, shit. Oh, shit. Okay, vent. Jeg kaster lige den her. Gør det. Ja, jeg har faktisk også en, jeg skal også lige have tænkt på. Kommer dog nok som zombier. Det kommer kun så. Jeg går lige, de kommer lige efter du. Lige efter du har kastet. What the fuck? Men så der. Have already been hurried to.
Hvad er det? Hey, some guns here. Cover me. Damn. Reload. Oh yeah. Damn. Oh yeah. Den her bane er så stor, at man bliver helt forvirret, hvor man er henne. Mm. På marken. Ja. Hvor går... Nå, okay. hvad er det? Står der, alert subject escaped with caution. Der er også noget her. Jamen, det har jeg læst. Det er den der... Jeg nu forsvandt den. Nå, det var fordi, jeg klikkede den, tror jeg. Man skal vente lidt. Den sagde, ja, den der... Have already been... Need to hurry, eller sådan noget. Hurry to. Den har vi prøvet, den der. Oh my god, hvor skal vi hen af? Oh shit! Hvad laver hun? Fuck, hun er dum. Oh fuck. Fuck, hun er mega irriterende. Hun lukkede bare døren, hvor hun bagfra. What the fuck? Hvor er det, Yoko? Hvor skal vi nu hen? Goddammit. Åh, pas på! Måske den her vej. Åh, shit! Nå ja, det er den der var. Tror jeg. Fuck. Hell guys, jeg ved hvor vi skal hen. Jeg har fundet en. Jeg har fundet mig. Tror jeg. Hvor? Mener jeg. I kan ikke se noget! Jeg kommer lige hen til dig. Jeg tror vi har nemlig fundet vejen, for der er en lille zombie fucking her, ejer mig. Hvis vi er på boomer, hvis vi er på boomer, hvis vi er på boomer. Hvad fanden skal en zombie bag ved mig, bitch. Hader det. Du skulle jo ikke have tåret. Vent, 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 giv mig lige en chance. Fed ko. Ja. Tommy, vi skal have en af. Nej, den her vej. Hvorfor? Hvor er det, du går hen? Herhen. Det var herhen, jeg kom fra. Nå, okay, hvis du... Okay, vi tager lige din vej, I tager din vej, I tager din vej. Nå, men der har vi været før. Det er fordi, at der kom en hel hær derovre lige pludselig. Nå, no, de kan bare spawne. Det er random steder. Ja. Yeah. Det var godt, der er ikke nogen, der fik den fede ko i hovedet. Ja, så springer hun. Hele pakke. Og jeg kan godt bruge. Har du en? Det her. Hammer. Hvad the fuck? Nå, det er den ved siden af. Det her, hvor jeg står. Og så... Åh, fuck. Nope. Nope. Tog du det? Ja, jeg tog det. Okay, hvad skal vi her? Vi tjekker alle dørene. What the fuck? Der er ingenting. Du er bare et lær, eller hvad? Kan jeg vide, hvor Yoko er hen? Okay, lad os prøve at følge efter hende. Eller hvad? Jeg bare følge efter hende. Og hvis man jockey. Lol, det er jo mig, der smadrer jockey en fucking tøs. Der er en boomer derovre. Jeg tror altså, vi skal... Jeg tror altså, det der, vi skal derovre, hvor zombierne er henne. Hvor, hvad er det her for et sted? Her har vi ikke været før. Det er der, hvor Yoko gik ind. Nå ja, det er der, hvor Yoko gik ind, bare random. Åh, oh, der åbner dør her. Husk, det er Gud. Åh, fuck man, der var lyst. Åh, jeg kan lide, du bløder bare. Bløder jeg? Hvad du fløder? Åh, jeg kan ikke se en skid. Jeg kan lide, hun siger, oh no. Åh, du er sikker også. Lol, vi kom videre.
Knowledge of the Truth, det er næste gang. Jeg tror, det er sidste bane, faktisk. Ja, yeah, ja. Det sidste. Eller? Er det næste sidste, tror du? Det er, jeg mener, det er det sidste. Tror du det? Ja, yeah. Hvor var I til egentlig? Hvor var I nået til? Der er jo Christian. Vi er kommet over der. Ja. Yeah. Oh shit. I husk Gud, siden der er så lyst. På sådan, Jeg sparer på strøm. jeg sparer på strøm. Det er det sidste bane. Det siger man til Gud. Yeah. Med alt det lyst. Ja, så skal vi sige til Gud. Så skal vi sige til Gud, hvor vil vi gerne have med Sprite? Guys, ved jeg godt, hvis den nære var på skud, ikke? Så ville den blive opdaget med det samme. Lå. Jamen, det er så lyst. Men det er fordi, det er jo Tupac. Altså, hvis nu en Tupac var deroppe, så ville han sige... Shit, kan bare smile. Oh shit, hvor fanden er vi? Er det Matrix, det her? Vent lidt. Oh fuck. Hey, vi skal herhen af, tror jeg. Der er sådan en dør. Der er flere forskellige døre. Åh, oh, fuck, der er... Okay, lad os prøve at se. Jamen, guys, der er flere døre. Ja, yeah, der er ikke rigtig noget her. Jo, vent. Hvad er der herinde? Jo, der er ikke sidste bane, det her. Ah, ja. Hvad? Sidste bane. Husk, tager, guys, tag alt det der i... tag alt det gode. Wow. Lad mig lige se, hvad der er her, ikke? Pas på. Wow. Lene og Tanks skulle spawn snart her. Ja. Nå ja. Nå. Hmm. Der er også lige ved siden af. Ja. Yeah. Hey, that's not cool. Seriously. Fuck, der kan bare grille lyst. What the fuck? Helt lykke lige Joko, hun er bare en helt andet sted. Er hun det? Der er også måske skulle prøve at følge efter hende. Lol, vi er nået til ude af kanten af banen nu. Jo, hvad der er? Lol, ja, man kan ikke gå videre den her vej. Det her guds verden stopper. Jo. ja, jeg kan se det. Hvor fanden går Joko? Se, hun går så smart, se. Jeg har skidt buksen. Jeg kan godt lide, jeg kan lide, hun går langsom. Oh, fuck. Hvis man går herhen, ikke? Her til anden, så prøver jeg at kigge for husene. Lol, ej, hvad der er? Lol, vi har fundet en error. Ja. Yeah. Jeg tror, det er husene, vi skal ind til, eller ikke? Vi har været med husene. Måske det er også en disco, mand. Jeg tror, vi skal åbne alle dørene, så. You shoot me. Så er du ikke shoot me? Jo. Det tror jeg. Hvor er den dør her? Er der det? Ja. Åh, der. Hvor er den der? Er der jo noget? Fuck, what? LOL. En dør er en dør. Nej. The troll. Oh shit! Oh, fuck, man. Er det forst... Skal det forestille, at vi... Åh, vent, jeg har pipebomb, vent. Vent. Okay, har du... Guys, skulle det forestille, at vi er døde, og så kommer tilbage igen? Nej. Hvorfor kan jeg ikke kaste pipebomben? Nå, nu kan jeg. Det er bare det true. Der. Kom ind i. Nå, bare sådan en drøm eller noget andet? Nej, bare sådan... for at se sandheden, eller hvad man skal gøre. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Men hvor er det, som den var? Hvis du må tage mig ved siden af dig. Ja. Yeah. Sandheden er zombie, ja. Der er sådan lidt historie i det her mod, tror jeg. Man skal læse de der sædler og det der. Mm. Yay. Jeg synes egentlig, det er ret cool. Åh, fuck, se det her sted. Okay, pas på. Nå, okay. Det står der, the privilege of a life. Time is being who you are. Hvad? Okay, lad os prøve at gå der. Kan I se det? Det der stod? Nej. What? Hvorfor kan du komme kun for mig? Oh, what? Vi skal hoppe herinde. Your life is a message. Jeg har aldrig sige, det er retten. Den her vej. Lol, fuck you. Lå, hvad stod der? Der stod et eller andet. Nå, det er fordi, de er jo kommet på bøsse.
Lol, hvor er der Yoko? Rejs op igen. Lol. Oh fuck, pas på det her, den blev helt spids til sidst. Lol, check this shit out. Hvorfor går ikke bare sådan her? Rigtig nok. Står der, life is never easy for those who dream. Det skal fordi, det kommer først eller andet. Shit. Hvad står der, the life is never easy, eller hvad? Ja, for those who dream. Åh, den her vej. Lol, så der vi. Den her vej. Er det bossen her? Jeg tror, eller hvad? Hvad skal... Lol, hørte de, hvad siger? Ja. Hvad er det her? Guys, det der bossen? Så go back to sleep. Sleep and dream. Lol, Jeff the Killer. Er det Jeff the Kill? Ej. Det er der bossen. Så står der, so you enter the other side of life, good night. So you will enter the other side of life. What the fuck is slutning? What the fuck er en slutning? Tom, du sagde, man skulle mod nogen alt muligt. En boss? Ja, det skulle vi også. Det var det. Du tror på det kunstigt. Nå, what the fuck, man. Lorteslutning, man. Ja, yeah, jeg havde faktisk... Jeg havde... Nu sagde du, en god slutning, man. Ja, faktisk, det er det, jeg troede faktisk. Men Chris, meningen... Jo. Meningen jamen, du sagde... slutningen, det er jo, at vi os selv er netop bossen. Vi er bossen i vores eget liv, så derfor skal vi prøve at besejre vores eget boss i vores eget liv, og det er os selv. Det var... hvad? Prøv at sige det igen, hvad? Altså meningen med den, det var mere, at vi er jo bossen i vores eget liv, så vi skal selv kunne besejre os selv i vores liv. Så... Er det for ikke at springe hinanden i luften dernede? Ja, netop. Nej, men det er for at vide sandheden og alt det der. Det sandheden? Jamen sandheden er netop, at vi, altså i livet, så er vi vores egen fjende, så vi skal selv prøve at besejre de udfordringer. Ja, de udfordringer, der kommer mod os selv. Altså, der er jo ingen, der kan forhindre dig ud over dig selv i at kunne jo, nå det mål. Jo, også på side, så sikrer man i fængsel. Nej. Jo. Nej. Eller vil folk der ringer til dem? Det er fuldstændig lige meget. Det er lige meget. Jeg er ligeglad. What the fuck? Det der monster, man ser, det sidste ikke? Det ligner lidt, at man skal mod det. Det kan være, der kommer mere, måske. What the fuck, ja, vi skal mod den der, what the fuck? Ja, så kommer man sådan med sådan det lignede faktisk Pyramid Head. Ja, det gjorde det, ja. Jo, det synes jeg også. Sikre, jeg havde jo ret. Jamen, vi skal mod det, så jeg havde ret. No. What the fuck, okay. No. Stop out. Don't look at